Hej og velkommen til Hobby Motor. Ja, i dag med Simplicity'en her, der skal vi ind og have kigget til topstykket. Hvorfor skal vi det? Jamen, en af de ting, jeg fik at vide, da jeg købte den af en flink ung mand, det var, han sagde, at når den bliver varm, så begynder den at ryge. Ikke voldsomt, men den ryger, og den bruger olie. Og mest sandsynlige årsag til det, det er, at toppakningen er gået i stykker. Lige så snart motoren bygger tryk op, så den lækage, der er derinde, den pakningsfejl, der er derinde, den tillader noget af kompressionsgassen, bliver skubbet ud i motoren og danner et overtryk ind i motoren. Og det overtryk, det gør så, at olien faktisk bliver presset op forbi ringene nedefra. Og det giver et olieforbrug. Det er i hvert fald mit håb og min plan. Teoretisk så kan det jo også godt være, at der er noget galt med stempelringen eller cylinder eller noget, men det håber jeg ikke, fordi så kræver det en noget større omgang, end jeg sådan lige umiddelbart har lyst til. Men for at kan komme til topstykket på den her, så skal der ske nogle ting. Vi skal have vores blæserskjold af her, vi skal have vores indsugningsmanifold af, vi skal have vores udstødning af, og så skal vi nok også have noget af det her metalværk, der sidder rundt omkring udstødningen her, det skal vi nok også have, kunne jeg forestille mig. Og jeg ved faktisk ikke, hvad rækkefølge man gør det i, så jeg henter lige noget værktøj, og så begynder vi vist bare at se, om vi kan skille noget af. Så hvis vi nu starter med at finde magnetskål, så er vi da i hvert fald i gang her. Så, nok kan den stå der. Lad os prøve at tage nogle af de her. Jeg skal lige være sikker på, at I kan se noget der. Godt. Der gav det. Gav det noget? Gav noget på den her? Kan man lige løfte den ud, eller hvad? Tror jeg. Hey, hey. Jeg lige skal bruge en skruetrækker. Noget af det kommer der af, men der sidder... Hvad er det, der sidder binder? Der er noget, der sidder binder. Sådan. Så kan vi da i hvert fald se noget. Nu gør jeg lige det med de... Nu begynder der altså at komme en del skruer her. Det er, at jeg sætter lige dem af dem, jeg kan, tilbage på plads. Sådan, at jeg kan holde styr på dem. Hvad har vi mere? Vi har udstyret, der kommer der, og der, du vil sige, den sidder i de der også. Ja, den sidder løs der i. Fint. Så har vi de her. Dem slipper vi nok ikke for at tage af. Hvad størrelse skal vi kalde det? Det var størrelse for stor. Så prøver vi en halvtom. Yes. Så tror godt lige det her, det kan tåle en lille smule rustolie. Bare lige for at hjælpe os selv lidt her. Sådan. Vi får jer det her ned. De her sjove beslag, det er også dem, som kølerhjelmen den sidder i. Dem skal vi sådan lige holde lidt styr på. Så er den der. Så sætter vi lige der. Her. Sådan. Her er mere igen. Så tror jeg, nu har vi løst sådan, at når vi løsner forrøret op på motoren, så kommer det meste af det her forhåbentlig af. Håber jeg. Nå, blæserskjoldet her. Hvor meget kan I se? Jo, det er ikke helt skør.
lige over bag ved jer her. Hvad har vi mere? Vi har her inde bagved. Vi skal have oliepinden af igen. Og så sidder der, ligesom de to bolde, der sad her, så sidder der to herom. Og det kan jeg simpelthen ikke få kameraet af ind og vise jer. Men jeg tager lige de to af og oliepinden. Så skulle vi gerne kunne løfte vores blæserskjold af. Så har jeg fået løsnet boldene. Så nu skulle det her bare kunne... Bare. Jeg er lige oppe og slås med... Giv os det plastikskjold, vi satte på, da vi så sidder og dækker for, for starteren. Den skal vi lige have af os. Sådan. Så kommer det der plastikskjold af. Så. Ja. Der er et stykke blæserskjold. Og de her små skruer, dem sætter jeg altså i her igen, fordi det begynder at knibe med, at jeg kan holde styr på, hvad der er hvad. Ja. Sådan. Hvad har vi her? Det ser jo egentlig ganske fornuftigt ud. Det gør det. Men topstykket, topboltene, det skal lige være den her. Topboltene, de sidder her. Så det er alt det her, der kommer af, når vi skiller noget af. Men først, så har vi lige et par spændende bolde der ved udstødningen. Og et par der ved indsugningen. Så lad mig lige få sat op til, at vi begynder at tage fat i dem. Vi prøver lige at starte med boltene til indsugningen. Fint. Den er svær at komme til, den der for oliefilteret. Kommer de bare med fingrene? Ja, det gjorde de. Ja. Altså den her. Der er en Torx der. Det kan være, det lige hjælper at tage en Torx. Se om vi ikke kan skrue den ud på den måde. Jo. Sådan. Hvor meget løs går den så? Det er jo der. Super duper. Så skal vi om på den anden side. Jeg flytter lige traktoren lidt, så er der nemlig plads til os alle sammen. Så fik jeg lige lavet lidt plads til os begge. Vi har to bolde. Den der og den herinde. Så. Den sad noget løs, den der. Ja, det gjorde den her faktisk også. Jamen det er jo godt for os, fordi de her, alt kan ske med de her udstødningsbolde, det kan det. Kan jo være, at der er en flink sjæl, der har smurt det engang. Nej, det har der ikke. Det er også godt nok. Bare de kommer løs. Så. Hvad kan vi så her? Der kom pakning. Den gemmer vi i hvert fald. Den skal vi bruge igen. Lad os så se, hvad har vi her, der holder hvad? Ja. Det ser da godt nok lidt sjovt, den her. Det skal den da have. Man skal da ikke have hele det her rammeværk ud, skal man? Vil det være skørt? Vil det ikke? Det er hele det her, jeg tænker på. Fordi jeg synes ikke, jeg kan da godt tage lidt den her og rykke den lidt, men den... I teorien burde den komme ud sådan her. Men det kan godt være, jeg lige skal prøve at finde noget lige at slå lidt på den her, se om vi kan få det til at give sig lidt. Så fandt jeg i hvert fald den store hammer. Og så har jeg, hvis jeg arbejder på sådan nogle maskiner, så sådan en her. Det er et stykke messing. Massiv. Den her er købt som en dårn ved Hasset. Jeg ved ikke, om kameraet kan fange det.
Men hvis man kan finde et stykke messing over ved skrotteren, eller et eller andet, der bare er solid, så er det rigtig godt, fordi messing det er blødt. Det vil sige, at det, man egentlig slår på, det ødelægger man ikke rigtigt. Man ødelægger den her i stedet for. Det er også okay. Man sliver den her ned, eller skærer et stykke af, når den bliver for mast. Prøver vi lige her også. Jo, jo. Der er noget, der giver sig. Ja. Hvad var det? Det var en klips. Og den klips, den sidder normalt herinde. Okay, så sætter vi den der bare lige derind på plads igen. Et stykke udstødningsrør herover. Dejligt. Og den er faktisk i rimelig fin stand. Det er den. Der er ingen huller i den eller noget, så den passer vi godt på. Så har vi lidt mere udsyn til vores topstykke, så lad os da lige så stille begynde at få noget skilt ad, så vi kan komme ind til det her kære topstykke. Så lige jeg sætter bolde i til udstødning her igen. Og der. Så er der styr på dem, i hvert fald indtil de kommer i vejen for dem der, men så må vi tage det ud igen. Lad mig lige få traktoren skubbet lidt rundt igen, så I får et mere forfra syn på topstykket. Så er det ved at være tid. Jeg har lige rejst forenden lidt op, og det er simpelthen for at få olien til at rende tilbage i maskinen eller ind i motoren, så det vil ikke få det hele. Vi kan godt risikere, at der kommer et par dryp, men hey. Vi prøver at se, hvad der sker. Jeg starter med at tage ventilskjoldet af her. Så er det lige frisk nok, der er. Det var nogle lange bolde, dem her. Det var ikke, kan jeg få jer sat sådan lidt til siden, så at I ikke bare sidder og kigger ind i mine hænder hele tiden. Jeg tror, det ville være bedre. Ja. Vi får en magnetskål. Vi får gang i nogle magnetskål her, når man laver sådan noget her. Kommer den helt af sig selv? Nej, det gør den ikke. Jeg vil lige prøve at overtale lidt, lige så forsigtigt. Der kom den. Hvad med pakningen? Hvad med pakningen? Pakningen er død, så kan du lige meget ud af. Så kommer vores ventildæksel der. Her er det noget sort olie, der i den her. Se. Hvad skal vi så? Hvad skal vi så? Jamen, vi kan være egentlig lige så godt tage tyren ved hornen og så få løsnet nogle bolde til det her topstykke. Så det gør vi lige. Nu skal jeg bare lige se, hvor jeg har lagt mit værktøj henne. Herover. Jeg ved ikke, om det gør nogen forskel, men jeg kan bedst lige at brække skruerne, var jeg ved at sige, ikke at ødelægge dem, men lige løsne dem i hånden, inden at jeg sætter et stykke værktøj på, fordi det er, ja, det kan jeg bare bedst lide. I tilfælde af, at der er noget, der ikke går, som det skal. Den der. Ja, jeg løsner dem sådan lidt i forsøg at gøre det sådan lidt på kryds, for at undgå, at der er noget, der bliver skævt. Det omfang, jeg kan. Ja. Når vi skal spænde den igen, så har Brix et mønster, man skal gøre det i. Så. Ja. Den bolde der, den er altså lidt i vejen. Sådan. Der. Har vi den alle sammen? Nej, den der var ikke. Og den her ned. Den var løs. Hvad med den herovre? Den var også løs.
den der var løs. Mm-hmm. Var det dem? Det tror jeg. Så kan vi godt sætte lidt strøm til, så vi kan få lidt fart på her. Sidste der. Og så skulle vores topstykke, yes, det kommer af i et stykke her. Wow. Wow, wow. Og snasket. Vi har to stødstænger. Sådan. Sorry. Vores topstykke her, det smider jeg lige over bag vi er. Over på bordet. Og så har vi godt nok en frygtelig masse olie, der ligger her. Det håber jeg, I kan se. Men hvad har vi ellers? Enten at jeg har fedtet fingre. Jeg skal lige hen og have vasket fingre. Alt det olie derinde, det får lige et stykke papir her. Hold da op, det var det helt vildt. Ja. Nå, jeg skal lige finde noget at pege med, fordi tro det eller ej, så er der faktisk gode nyheder. Jeg er ikke sikker, I lige kan lure det, men så skal jeg vise jer det. Det her, det er jo her, hvor vores pakning har siddet hele vejen rundt. Og prøv at se der. Kan I se, jeg håber kameraet fanger det, at det er ligesom mere brunt her. Og det her, det er kompression, der er undsluppet herindefra. Så er det, og når vi går op og kigger, jeg har ikke kigget på pakningen på den anden side nu, men jeg garanterer jer for, at der mangler et stykke pakning lige her. Det er blevet blæst herud. Og herude i det galleri herude, der går stødstængerne. Og derinde i bunden, det er direkte ind i motoren. Så noget af kompressionsgassen, den er undsluppet forbi pakningen, mellem pakningen og så den flade her, og så den hoppet herind. Det skaber jo selvfølgelig et overtryk, en eksplosion der herinde, altså en kompression, og der bliver antændt. Det er jo forholdsvis højt tryk, ikke? Det suser herind, og så trykker det motoren op, altså sådan, at ind i motoren kommer der et overtryk. Det overtryk, det gør, at det olie her, det kommer faktisk ind bagfra stemplet og bliver skubbet herop. Så når jeg siger, at det er gode nyheder, det der, så er det gode nyheder, fordi sandsynligheden for, at vores olieforbrug er på grund af en toppakning, den er rigtig god her. Lad os lige gå op på bordet og få kigget på bagsiden af toppakningen, og så se, om det er noget, der også holder stand deroppe. Nu lige inden vi vender den her om, så har jeg lige sat den eller lagt den ned sådan her, for så kan jeg se, at alle skruer har samme længde. Og det er jo positivt. Sådan. Så har vi lige et par ting, vi skal passe godt på her. En gammel kage, det var guld værd. Dem her, det er sådan nogle små tapper her. Dem skal vi lige være sikre på, at vi har styr på. Lad os vende den her om og få kigget. Se om den slader. Ja. Det håber jeg, I kan se. Lige her, ja. Sådan der. Kan I se, der mangler et stykke pakning der? Fordi det her, det er jo vores pakning, der sidder her, ikke? Den kan vi faktisk næsten bare lige tage af. Kan I se, der mangler et stykke der? I kan faktisk også se herinde, den har kørt med det her et stykke tid, fordi den er helt rødlig her. Og det er ganske enkelt fordi, at den har, at der er sust kompressionsgas derud. Rigtig, rigtig godt. Rigtig godt. Fordi så er jeg 95% sikker på, at når vi får det her gjort rent, vi får det samlet igen, at så er motoren tæt igen, og så vil vores olieforbrug, det vil forsvinde. Super godt. Lad mig lige få sat op til, at vi får gjort det her topstykke i stand. Det skal lige skilles lidt mere ad, og så skal det lige over og vaskes, og så skal vi have alt det her snask her, have det væk. Før vi kan gøre den her ren, så skal vi lige have ventilerne ud, og de her ventil vippearme her.
skal jeg lige se en gang. Hvor vist den her? Der sidder sådan en Torx hernede i. Og den skal vi lige se, om vi ikke kan få løs først. Sådan. Det gør vi lige ved den her også. Der. Den måde, det virker på, det er, at når man justerer sine ventiler, det kommer I til at se, når vi justerer ventiler, men det er, at dem her, de her 10 mm, lidt sjove møtrikker, de bestemmer afstanden, det er der, man justerer ind på. Men når så låser den fast, sådan, ikke, der sidder der en pinolskrue herinde i. Så skal jeg lige tage den ud. Ja, den ser sådan lidt sjov ud, den her. Der sidder en pinolskrue herinde, som er en Torx nummer... hvad Torx var det? 20. Torx 20. Det ligger her, det er at sætte lige det her til side. Det her, det er min indsugning. Så jeg får at lægge det sådan, jeg ikke bytter rundt på det. Så har vi den her. Det er vores udstødning. Sådan. Og så skal vi have de her, der sidder sådan nogle af dem, de har sådan nogle to halvmåner, der sidder hernede. Det er der ikke på de her, fordi man kan se, de har ligesom en, helt er ligesom åben her. Så man skal egentlig bare have den her ned herover, og så sådan, så slipper vores fjeder her. Så det er jo egentlig nemt nok. Sådan. Der. Så skulle vi gerne kunne tage vores ventiler ud herom. Det kan vi også. Der kom vores udstødningsventil. Der. Så den her, det er vores indsugning. Den kom her. Der. Så er der ikke så meget mere, vi kan tage af her. Det er der ikke. Det er der ikke. Så det her, det ryger lige en tur over i reservedelsvaskeren og lige får det værste skidt af. Og så skal vi i gang med at have fjernet koks og have ventilerne slevet på plads. Det der med at rengøre og fjerne koks, det har jeg vist før, hvordan jeg gør med roterende stålbørste værktøj og alt det der. Så det vil jeg ikke gå for hårdt ind i. Det er der andre videoer på kanalen med. Men jeg vil lige vise, hvordan jeg sliver ventilerne på plads, fordi det kan jeg se, det kommer der en del spørgsmål med en gang imellem. Det er ikke svært. Man skal bare lige have noget værktøj, der passer. Så jeg får lige den her affittet, og så skal vi lige have alle pakningsrester og sådan noget af. Og vi skal have fjernet koks herinde og have gjort den her anlægsflade sådan noget pænere, end den er der. Jeg er tilbage lige om lidt. Så den her er blevet sådan rimelig affittet. Rimelig. Det jeg lige vil starte med, det er at få fjernet det koks, der er herinde. Og indsugningsdelen, den er næsten altid ren, ikke? Men udstødningen, den er noget snasket. Og der har jeg sådan en grimmert her på boremaskinen. Når jeg arbejder på det her, så trykker jeg ikke ret hårdt, fordi jeg ønsker egentlig ikke at gnave mig ned i aluminiumet. Så. Og så udstødningskanalen her. Nå, og lige den her, den skal spændes ordentligt fast. Jeg kan godt se, der kommer noget ud. Sådan. Det behøver ikke at være klinisk ren. Til det andet, der bruger jeg en anden stålbørst. Det er så til gengæld en, der kan tåle at køre lidt hurtigere, tror jeg nok. Så lad lige huske. Skal vi kigge? Hvad står der? Jo, 18.000 omdrejninger. Så den kan tåle at køre lidt hurtigere, men tag endelig sådan nogen på, fordi de har det altså med at smide børsterne bare en gang imellem. Vi prøver lige her. Oh.
fjerne den der kompressor, den stopper med alarmen. Så slap vi af med kompressoren, det var dejligt. Der sidder stadigvæk lidt herovre. Men ved I hvad, det gør ingenting. Jeg kører lige et barberblad her henover, lige for at være sikker på, at de sidste store pakningsrester, at de er væk. Og så får det lige lidt luft her. Alt det der sort snask. Så lige jeg skyller den en gang mere over i rensekarret herovre. Og hvad skal vi så? Så skal jeg lige have de her gjort rene. Ventilerne gør jeg over på bænksliberen på børsten derovre. Og så skal vi have de her ventiler slæbet ned på plads igen. Hvis vi lige kigger på det her, det er indsugningsventilen, så er den faktisk rigtig, rigtig pæn. Den har en god, lidt blank kant her, hernede. Udstødningen, den er sådan lidt mere... Den er sådan lidt mere uens. Jeg ved ikke. Lad os se, hvordan det går, når vi får dem slippet på plads. Så jeg vil lige vise jer, hvordan jeg sliber udstødningsventilen, for den, der er mest udfordret. Og så behøver vi ikke at se indsugning, fordi det er fuldstændig det samme. Men det, der sker allerførst, er, at jeg har sådan noget slibepasta, hedder det. Og man skal ikke bruge vanvittigt meget af det. Sådan. Og det kommer jeg lige på her på kanterne. Eller kanten, ikke kanterne, kanten. Sådan. Det er sådan nogenlunde, hvad man skal bruge. Og så plopser man lige den her i. Og så skal man sørge for, at den ikke rammer bordet dernede. Jeg skal lige finde et par pinde og stille det her på. Sådan. Lige et par pinde på. Så kan I kan se, at ventilen stikker op herom. Så bunden ikke rammer noget. Og så er det sugekoppefætteren her. Den ånder jeg lige lidt på. I håb om, at den så sætter sig godt fast. Og så er det sådan her, det foregår. I kan høre, at når slibemidlet bliver tvunget ud fra ventil, berøringssædet der mellem topstykket og ventilen, så kan I høre, at lyden den ændrer sig. I hører, nu bliver den næsten lydløs. Så gør man lige sådan for at fordele pastaen. Og så kører vi lidt mere. Jeg trykker ikke ret meget nedad. Jeg trykker faktisk ikke rigtig nedad enten. Hvad hænderne gør, når de kører på den her sugekopfætter her. Og det her ventilslibepasta, jamen det er i bund og grund flydende sandpapir. Så vi tør lige af her og se, om vi har fået en pæn ring rundt. Jeg håber, kameraet kan fange det. Det har vi. Men den er lidt uens. Jeg vil sige, den er faktisk lidt bred her. Hvis jeg så drejer herom, så kan I se, så er den knap så. Så den her, den skal lige have lidt mere. Ja, og så kører det ellers bare sådan her, indtil man synes, man har en pæn ring rundt på ventilen. Det gør lige den her færdig, så kigger vi lige på resultatet. Så fik jeg slippe lidt mere på den, og jeg håber, kameraet fanger det. Ikke for tæt på. Men vi har en ubrudt lysegrå ring hele vejen rundt på ventilen. Og det er det, vi gerne vil have. Fordi når den er ubrudt, den her, så ved man, at man har et godt forbindelse til sædet hernede. En ting, der er vigtig, når man har gjort det her, det er at sørge for at få alt det her slibepasta ud.
Det er som sagt flydende sandpapir, så det er delvis ikke noget, man vil have, der ligger og rasler rundt herinde efterfølgende, fordi så kan det hurtigt slide noget i stykker. Yes, det var vores udstødningsventil. Det var den slemme af dem. Jeg laver lige indsugningen. Og så skal vi, Så skal vi have fjeder og sådan noget sat på om på den anden side. Så ventilerne i. Jeg har lige vendt det hele om. Så skal vi have vores udstødning i først. Og vores udstødning, det er den her. Så på med fjederen ovenpå her. Og så skal den lige krænges derned. Ding, så sidder den der. Og det gør vi lige med den anden også. Oh, der var lige sådan en krave her, der skal sidde her. Jeg har allerede smurt, ventilerne, med sådan noget samlesmørelse, og det er også noget, jeg bruger her. Man kan bare bruge almindelig motorolie. Det er, tror jeg, det er fuldt ud lige så godt. Det er bare for, at delene lige har noget smøremiddel, når motoren lige bliver startet op, og inden der kommer, bliver trykket olie ud alle steder, så er det rart lige at have noget at starte op på, så vi ikke får noget, der kører ren metal mod ren metal. Den her, den gør vi det samme ved. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få et zoom-billede af det. Det kan nogle gange godt være nemmere at lære det ved at se det, men I ved, den her, den har den her form her, og i den store del, der kan ventilen gå igennem, og så ned, og så låser den. Sådan er den type her i hvert fald. Det jeg har på som modhold hernede, det er bare et stykke træ, der ligger her, og det er for, at ventilerne ikke suser ned, når jeg begynder at trykke på dem. Så har vi her de her små kapsler, eller kapper, eller hvad hulen de hedder. Dem lægger vi lige på der. Den skal man huske, eller så går det ikke ret godt. Det gør det ikke. Sådan der. Ja. Så har vi den her arm her. Den skal vi have til at sidde der. Men vi kan ikke rigtig justere noget endnu. Så jeg sætter dem bare lige løst på, men den får nu alligevel lige lidt smørmiddel hernede, for at være sikker på, at vi ikke... Forskellen på at bruge det der sprayværk, det er, at Liqui Moly laver det også, som sådan noget assembly paste eller assembly loop. Jeg har faktisk vist noget, tror jeg. Det jeg har på spray her, det er noget, jeg har købt i USA, og kan jeg ikke anbefale, at I gør, fordi det koster en formue at få hjem. Men der findes sådan noget her, Liqui Moly LM48. Det er sådan en mørk, tyk fedt, som også kan bruges til det her. Det gør jeg også nogle gange, sådan lidt efter, hvad nemmest er at lige gribe i. Så den her. Så mangler jeg faktisk kun én ting, og det er at slibe overfladen her, og det gør jeg jo på sådan en sten, en granitsten, med sandpapir og noget WD-40. Det har jeg andre videoer med, så det vil jeg ikke kede jer med at vise en ekstra gang, men det foregår simpelthen ved, at man bare kører topstykket her hen over sandpapiret, lige så forsigtigt og vender og drejer det, indtil at man får en fuldstændig jævn overflade her. Så det vil jeg lige gøre, og så er jeg tilbage, når vi skal over og kigge på motordelen. Det er en gang snask, det her. Her er det. Hvad gør vi? Jeg tror lige, vi starter med, og jeg lige flytter det her op. Og så kører vi lige stemplet i top. Der. Sådan. Så har vi sådan to styrepinde her. Tager vi lige ud. Og så tager jeg gerne et barberblad først. Og lige
lige at vende skærmen her, så jeg også kan se noget. Og så lige få alt det her wow, skidt og gamle pakningsrester af. Og jeg prøver at gøre det uden at grave mig ind i metallet. Og også uden at få alt for meget skidt hen. Jeg tror måske lige, vi skal have... Jeg tror simpelthen lige, at jeg tager noget ren papir. Det synes man bare... Der er ikke noget skidt her i bunden. Det kan også bare være, at det er gammel olie. Jeg tror jeg måske. Ja, det er det. Men så stopper jeg simpelthen lige noget papir herind. Sådan. Så kan jeg, når jeg trækker papiret ud, så kommer skidtet også med ud. Så kører vi lige stemplen snært tilbage. Og så ellers skrabe. Jeg kan lige finde en ren klud og noget bremserens, så kan vi lige få tørret af. Stemmer det faktisk rigtig, rigtig pænt. Jeg vil ikke begynde at fjerne den smule koks, der er i toppen her. Fordi som sagt, der er ikke noget, der er bygget op. Det er bare lidt afsværtning, og det kommer der igen inden for 2 minutters kørsel. Sådan. Så skal jeg lige over have fat i det værktøj, jeg bruger til at gøre anlægsfladen ren med. Det hemmelige værktøj, det er i hvert fald det første, jeg bruger, fordi det er det mindst aggressive. Hvis jeg så ikke kan få alting af, så må vi over til noget roterende værktøj. Og så har jeg lidt bremserens, jeg lige kommer på. Sådan. Så lige lidt klud her, og ved I hvad, så begynder det faktisk at se ganske fornuftigt ud, det her. Sådan der. Det jeg lige vil gøre, er, jeg tager lige alle hullerne her, hvor boltene skal gå i, og dem giver jeg lidt bremserens, og så giver jeg dem noget luft. Men jeg vil ikke lige trykke luft herind, fordi det ryger lige ud i kameraet, men jeg sprøjter simpelthen lige bremserens ind i alle gevindhuller. Sådan der. Sådan. Og så kommer jeg lige med noget luft og blæser dem ren. Så fik jeg lige givet lidt luft. Og så er vores gevind herinde, de er også gjort rene. Fordi når boltene kommer igen, så er det jo lidt træls, hvis vi har fået blæst en masse skidt derind. Så skal vi sætte vores topstykke på. Vi skal have en pakning på. Jeg har de 2 stødstænger her. Og det er sådan, at den ene her, den er lavet af aluminium. Den anden, den er lavet af stål. Og man skal sørge for, at den, der er lavet af stål, den ryger på til udstødningen. Meget vigtigt. Ellers så kommer den ikke til at køre ret længe, den her. Ellers så er det sådan lidt en nem ting at have med at gøre. Jeg får lige fundet en ny toppakning først. Jeg har en helt ny toppakning her. Lige til at holde det lidt på plads, så sætter vi lige de her styrepinde ind. Igen. Sådan. Hvordan skal den sidde? Hej.
Det var lige chefen, der kom hjem der. Sådan. Sådan der. Rigtig godt. Hej. Ja, vi skulle lige snakke med lederen af husholdningen. Vi skal have vores nyrenoverede hoved på. Og faktisk forholdsvis simpelt. Man hægter jo lige på de der to styrepinde der. Sådan. Cirkus. Der var den. Så. Ja. Og så boltene. Bare lige få startet et par stykker af dem. Så den kan holde sig selv. Nå. Hov. Har jeg lavet noget forkert her? Det går man lidt smule tvivl om. Nej, det synes jeg ikke. Alle huller liner op der. Mm-hmm. Der var den. En lille smule kontroversielt. Skal man smøre sine bolde her? Nogen siger ja, nogen siger nej. Jeg gør det. Jeg renser dem, og så smører jeg dem. Og det har jeg altid gjort. Jeg har ikke nogen problemer med det. Sådan. Jeg får lige de her kørt ind, og så skal vi have dem spændt i moment. Så skal vi have dem spændt til, og lige omkring det, der er to ting. For det første har Brix & Stratton opgraderet momentet, hvor med de her bolde skal spændes. Og mon ikke de har gjort det, fordi det som der er sket ved den her motor med en sprængt toppakning, det er sket for flere andre end os. Så den er gået fra 25 Nm til 28 Nm, de skal spændes med. Og jeg spænder det altid op i to tempi, det vil sige, at jeg sætter den til omkring 20 cirka et par 20 måske newtonmeter, og så kører vi en spændingsomgang, og så sætter jeg den op til de 28, og så gør vi færdig der. Der er et mønster, man kan gøre det efter. Jeg har fundet det inde på nettet, og jeg har det kun på i den her printede kopi. Men man kan gå ind og søge lidt om bolt til spænding af Brix & Stratton motor, og der står simpelthen i hvilken rækkefølge de her de skal tilspændes. Så det må vi heller lige få sat hvad hedder den? Hvor er I hen? Der er I. Lidt. Lige at zoome lidt ud. Der. Det her det er momentnøglen. Og hvis vi nu se, vi skulle op på 28, ikke? Så hvis vi nu starter med, hvad skal vi tage? 24. Tror jeg det vil være fint. Der var 24. Og så skal vi have sådan, at I kan se noget, og jeg kan komme til, og der er mange spændende ting her, der skal ske samtidig. Vi starter hernede i bunden. Hvis jeg kan se den der, det kan jeg der. Det er den herovre. Tre og fire, det er den herop. Fire. Så har vi fem. Der og sekseren, det er den der. Og 7'eren, det er den her, som jeg ikke lige kan se. Hvor er du henne? Der var den.
Ja, 8. Og så den sidste her. Sådan. Så kan jeg godt køre op på 28. Der. Og så kører jeg en lidt anden omgang, simpelthen for at prøve at tilsikre så jævn tilspænding som muligt. Så vi starter den her gang, hvorhenne? Vi starter her, tror jeg. Der. Og der. Og træerne, det er den her nede. Skal lige se. Nej, det passer ikke. 3, det er... Hvor er vi henne? Jeg mistede lige orienteringen. Det her, det er træerne. Sådan. Og så 4. Det er den her. Der. Og 5. Det var så den her. Hvis ellers jeg kan finde den der. Det var 5. Og så kom 6 hen. Det den her, jeg ikke kunne se før. Det kan jeg stadigvæk ikke. Der. Så den sidste her. Hvor er du hen? Jeg kan ikke se noget derinde. Det prøver vi lige at tage en lampe. Det kan være, den kan hjælpe os lidt. Nå, der sad den. Ja, ja. Hov, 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 hov. Sådan. Sådan. Og så den sidste her ved 8'eren. Så. Så er de tilspændt i moment. 28 Nm endte vi med. Nu skal vi de der stødstænger i. Jeg starter med vores udstødning, og det vil sige, at det skal være den stødstang, der er lavet i stål. Det er vigtigt. Og den her, den får lige lidt smøremiddel her. Og så skal den her ind. Og man skal sådan næsten kan mærke, at den sætter sig. Han er godt nok svært at forklare. En gang imellem, så kan man se derind. Det kræver så nok godt nok lige en lidt kraftigere lampe. Her. Men så kan man se ind, hvor hullet er, hvor den her den skal sidde i. Og den her den skal sidde... Nej, det skal den ikke. Sorry, jeg kiggede forkert. Der skal den sidde. Så tager vi lige den anden. Den får også lige et pust her, lige nede under jer. Sådan. Og den skal hernede og sidde. Og igen, det kan være tosset svært at se. Men de skal sidde nogenlunde lige højt. Og man opdager det, når man roterer motoren. Nu skal jeg prøve at vise jer det. Fordi de vil jo selvfølgelig skulle kunne bevæge sig. Så nu sætter jeg lige fingrene på her, så der er ikke noget, der stikker af fra mig. Så roterer jeg motoren. Det der, det var en udstødning. Og går den ind igen. I skal holde øje med det her nede ved fingrene her. Udstødning. Og går udstødning igen. Og jeg kunne ikke mærke noget på indsugningen, så den her, den sidder ikke rigtigt. Jeg vil lige have et lille kig derind, hvor vi sidder henne. Jeg er lige nødt til at flytte jer et øjeblik. Der var den. Den sidder lige for dernede. Prøver vi lige at dreje igen. Og den der, den står der gevaldigt i vejen, hva'? Der kom udstødningen. Og der kom stadigvæk ikke nogen indsugning, så jeg har ikke fået den sat rigtigt i derinde. Var det der måske? Nej, det var det ikke. Ja.
lige se derinde. Den sidder helt dernede. Men jeg kan jo, hey, det kan være, jeg kan se den fra oven. Det kan jeg. Kan se heroppe lige. Hey, jo. Nej, det kan jeg ikke. Den sidder lige derinde. Prøver lige igen. Der var den. Nu kan den give sig. Så ved jeg, at den sidder der. Der kom udstødningen. Der kom indsugningen. Super godt. Super godt. Sådan. Den kan altså være lidt tricky at finde derinde. Det er jo sådan en lille... Den kugleform, den har her, der sidder jo ligesom en lille kop derinde, og det er jo de der tapper, som kører op og ned på knastakslen. Og det er dem, de skal sidde i. Så fingrene på, mærk om de kører frem og tilbage. Hvis de gør det, så har I ramt rigtigt. Så skal vi prøve at se, om vi kan få det her spændt over på plads, hvor det skal sidde. Så tager vi den her, og den får de her tapper, de får lige lidt olie. Sådan. Hvad er svineri, det røde noget her? Sætter vi den på her. Og den derned. Og så spænder den bare lige til med fingrene. Sådan der. Det samme med den her. Sådan. Og så spænder jeg den her til med fingrene. Så. Nu skal jeg lige over finde et søgerblad. Og en 10 mm og en Torx 20. Så er der værktøj. Det er sådan set bare mangler. Det er lige at finde ud af, hvad skal afstanden være mellem det her vippetøj og så ventilen på henholdsvis udstødning og indsugning. Og det er et tal, og det finder jeg herover. Jeg har været inde på nettet, og jeg har vist den før. Det er sådan et, det hedder Brixer Stratton Check Chart. I skal lige være opspå, at de kommer i to udgaver. Metrisk mål eller i tommer. Det gør lidt en forskel. Den er i metrisk. Og den her maskine, den skal have indsugning. 0,07 til 0,012 i indsugningen. Ja. Hvor er vi hen? Der, ja. 0,07 til 0,012. Ved I hvad? Vi sigter på... 0,1, 0,10. Det er sådan godt midt i, cirka midt imellem. Den var her. Jups. Den her. Jeg ved ikke, om kameraet fanger, at der står noget på den her. Det er jeg ikke sikker på. Men her står 0,1 mm. Og det er vores indsugning. Og vores indsugning, det er den her nede. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil lige køre motoren rundt, sådan at udstødningen er aktiveret. Vi bare se. Fordi når udstødningen er aktiveret, så ved vi jo, at den her, den kan ikke være aktiveret. Og hvis vi sætter den her ind nu, så sidder den alt for snart. Nej, det gør den faktisk ikke. Den sidder faktisk perfekt her. Hvordan kan man gøre det med fingrene? Vi prøver lige. Det man ønsker, når man måler her, det er, at den må ikke bare gå nem. Man skal kunne mærke en lille smule modstand. Så løsner vi lige den her ind. Sådan. Der. En lille smule modstand. Den skal sådan lige kunne holde sig selv imellem, og det er faktisk der. Det er faktisk ret godt ramt. Så tager vi vores nøgle her og sætter på her. Og så spænder jeg den her. Det er sådan ligesom vores låsefunktion. Og så prøver vi lige igen. Ved I hvad?
det her, hvis det bliver bedre, så bliver det her altså dyrere. Lige skabet. Godt. Så skal vi op til vores udstødning. Nu har vi vores indsugning åben. Så har vi vores udstødning her. Og vores udstødning, den siger mellem 0,12 og 0,18. Skal vi så ikke bare sige 0,15? Den har vi lige her. Her. Den er i hvert fald for løs. Den kan suges frem og tilbage der. Jeg løsner lige den der låsebold, der sidder derinde. Og så prøver jeg lige at spænde den lidt med fingrene her. Det her. Det er altså ikke helt skørt. Det er det ikke. Så hvis vi kan holde den der. Og så få den her spændt til. Den her, den holder stadigvæk. Yes. Lige i skabet. Så roterer jeg lige motoren en omgang. Eller to. Simpelthen bare lige for at tilsikre, at tingene stadigvæk er gode. Skal vi ikke tage at starte med udstødning, fordi den, jeg har fremme her, er den stadigvæk god her? Ja, den er så faktisk rigtig god. Rigtig god. Så tager vi lige indsugningen. Hvad var det, jeg sagde der? Jeg husker det. Det er sådan lige knap, jeg selv kan. Det der var sidst på dagen. Det var 0,15. Jo, så lidt. Jeg har kigget forkert. Jeg sidder og kigger på det her kæmpe ark der. Indsugning. Nej, 0,7 til 0,12. Det var 0,10, vi valgte. Vi finder bare lige 0,10 her, eller 0,1. Så prøver vi lige igen. Den går lidt løs nu. I ser det? Som der er... Den er blevet sådan lidt slattig. Så løsner vi lige den her igen. Spænder den her lige en anelse. En anelse, som så gjorde, at den sidder der. Vi prøver lige her. Se, hvad der sker. Sådan. Ja, så blev den sådan lidt løs i igen. Ah, nej, det gjorde den ikke. Nej, det gjorde den ikke. Jeg har modstand her. Man kan sige, at hvis den så er lige lidt på den løse, lige lidt på den stramme, det er lige meget. Vi er jo lige i midten af intervallet. Det her, det kommer til at gå rigtig godt. Jeg får lige fundet en pakning til vores ventildækselskjold. Her kom en pakning. Og så ventildæksel her. Det gav jeg lige en gang varmemaling, bare fordi jeg synes, det så lidt trist ud. Vi tager lige et par bolde her. En der, og en hernede. Kan vi have lidt afstand på jer? I kan følge lidt bedre med, måske. Sådan. Der. Og boldene har jeg i, fordi så kan de lige være med til at styre min pakning her. Sådan. Jamen, så er vi jo faktisk ved at være et skridt nærmere og kan få den her startet op. Nu skal der jo samles en hel del og sådan noget, men det bliver altså først i næste udgave med den her. Det bliver fået lavet i dag. Det er sådan en forholdsvis stor operation. Og det jeg gør, det er, at jeg samler alt det her, som vi skilte af i starten. Og det er jo altså bare den fuldstændig modsatte rækkefølge af, da vi skilte det ad. Så det vil jeg faktisk ikke for godt kede jer med. Men det får jeg samlet, og så skal vi skal lige have den startet op. Og forhåbentlig så starter den. Vi har både ny kammerat og nyrenoveret topstykke, og der er huha.
starter, og det der er mange ting, der er sket her. Hvis den starter op, så er det rigtig dejligt. Så skal den lige køres varm, og så skal vi have skiftet olien på den, og vi skal skifte det oliefilter, der sidder herovre, fordi det er ved at være lidt... det er vist lidt forbi sidste salgsdato, det tror jeg. Men den tid, den glæde. Jeg synes, at vi har nået rigtig meget i dag, og når næste udgave kommer, så hopper vi på lige at få de sidste skjold på, få den startet op, hvis den vil, og så få skiftet olien på den. Indtil at det sker, som sædvanligt. Tak fordi I så med, og ha' det nu rigtig godt, indtil vi ses igen. Hej.